Hej, mit navn er Joachim Eriksen. Og mit navn er Clara Trustrup. Og vi kommer fra Venstre. Vi, Venstre, tror på det frie menneske. Det frie menneske, der kan leve i fred og fordragelighed med andre, uden at en stærk statsmagt skal kunne kontrollere alle menneskers handlinger. Vi, Venstre, tror på det enkelte menneske er bedst til at bedømme, hvordan dets liv skal leves. Vi mener, at alle har ret og frihed til at tænke, skrive og mene lige præcis, hvad de vil. Vores mål er menneskers frihed. Dette skal udelukkende staten sikre. Vi mener ikke, at politikere skal have ret til at bestemme, hvad god eller dårlig kultur er. Det skal de borgere. Det er frihed. For fremtiden skal det kunne betale sig at arbejde. For fremtiden skal der være flere private arbejdspladser. For fremtiden skal Danmark åbnes for udlændinge, som kan og vil, men lukkes for dem, der ikke vil. For fremtiden skal vi være trygge, både i hjemmet, men også på gaden. For fremtiden skal vi gøre et godt sundhedsvæsen endnu bedre. Vi er er Venstre. Venstre.